Dabrowski. Preis wählen. Das ist eine dänische Bootmagazin, das ist sehr gut für dich. Eine Jahr? Må vi se uden briller, tak. Nej, det er tre. Det er tre. Det er tre. Jeg hører tre til det. Jeg slipper det ikke. Jeg får vent til at sælge. Okay, tak. Nummer 4 er Henning. Henning. En snapsning. Brændevejen. 4 snaps, Rotwein, dänische Bootmagazin und Thermoping. Ja. Das ist nur für Erwachsene. Das ist nur für Erwachsene. Und Jungen noch, oder? So, okay. So. Nummer 5. Du skal have et glas op. Und ja. Nummer 7 er Poul. Undskyld. Nummer 7 er Lars Møller. Nummer 8 er Poul Jørgensen. Nummer 9 Morten Nielsen. Der er også en trappe mere. Henning Rasmussen. Også fra Vejle. Og det er træk her. Det går godt. Så må du vælge. Lige mig valg så. Ja, tag du pas på det. Og put den inden for vesten, ellers. Nick Bønger. Ligger fra Vejle. Ja, for også sådan en der, ja. Strandberg fra Tølløse. En lille sø og gæk her. Nej, det er der. Og i øvrigt så står der står 2 sammen, så der er 2. Så stod der 3 sammen. Det var 3 af dem, der valgte. Sådan. Erik Heimann. Det er faktisk vigtigt at overstige over, hvad nu må du sige. Jamen, i termobos. Det der, det betyder, at hvis du hælder noget i, bliver det ikke varmt. Du er klog. Hvad hvis det er koldt? Don Petersen. Rager. Hvordan? Dan? Skal have en præmie? Der var pigsko på, jeg må ikke det op. Jo. Nej, det må man ikke. Termokrus, jeg må ikke gå på terrassen med pigsko. Termobos, fremad. Kan du ikke få en krammer af en anden, så? Dan? Der er en opkaldning, Dan. Kammer Hansen. Der
selv. Ja, det var. Er Stig kørt? Ja. Nå, så beholder vi øllet. 220 Erik Wulff. Ja. Op. Der er lige 2 bakker, og det lyse sejl og motor, jeg vil sige. Det var ret, jeg ikke sagde det. Lyse bådmagasinet. Tak. Det er Vingelsen, der også kørt. Skal jeg lige til det her. Det kommer lige. Ja, hvor mange bakker er der? Sæt dem lige sammen, og laver muligt. Det står regnet. Var der bare ikke flere med? Det kan han ikke. Ja, det var så meget, der har bare hørt, at der var 38. Nej, det var vi til med. Okay. Men det har ikke passet. Vi skal høre det i sådan nogle De er lige store, så. Nej, okay. Så laver vi det. Sådan. Så er det Bjarne Søborg. Michael, kan du lige gå sådan noget? Ret færdig. Der skal komme flere øller i fandme nu. Ja, det var rigtigt. Skal der en 3 eller 4, du må du selv om? Jeg tager en fyr. Bjarne, vil du have et glad også? Ja, tak. Det vil jeg gerne. Jan Søjden. Noget lige mens der var en 4, Jan. Man skal jo ikke række sig for langt. Skal du ikke have fået? Nej, kom herover! Prøv at køre en skøn. Der er ikke så mange damer, der kører. Møllers kone har kørt, hun kører ikke med. Jeg på en der. Det er jo stort. Jeg har købt en bil. Det er en for hver sejlads på udgået. Vi bruger den aldrig. Der er ikke nogen små. Og sidste fremme. Hun tager en smule, han har bygget 2. Det var faren til ham, der bor med hende. Ja. Han får resten. Han var 2. Vi skal takke. Det kunne godt være, at du sagde, at hvis man var over i landet, Nej, der er en minimum væk. Halløj. Vi skal lige kunne få lov at sige noget. Vi har en hel masse, vi skal takke. Men først og fremmest så skal vi takke Arsø Sejlklub med Jørgen Hårgaard for al den hjælp, vi har fået. Vi må hellere give ham. Har vi ikke en Har du mere? Har du mere ud? Har du mere ud? tak for hjælpen, Jørgen. Tænk dig, det er godt samarbejde. Og så skal vi takke vores sponsorer. Det er Lars Kjær fra Bådmagasinet og Erik Heilmann fra Sleipner Værktøjshandel. Godt til dem. Derudover har Anders Løvig sponsoreret 2 gange en flaske linjeakvavit og 24 bajere, fordi de første 24 bajere og linjeakvavitten, de forsvandt i det. Vi takker myndighederne for, at de fandt ud af, at isen svære, og det er vi meget glade for. Vi har haft det godt, og vi kommer gerne igen. Tak for i år, og tillykke med Danmarksmesterskabet 2010 til Thomas Ekman. Men vi er nu ved at se generationsskift. Der er 3 far-søn-teams, og det uheldige er, at i samtlige teams er det altså sønnen, der har fået faren. I den har vi en lille opgave til sønnerne, fordi vi har jo altså mærker og startlinjen stående ude på isen. Og det må så være en ny generation, der klarer det. Tak for god kamp. Hej.